De finder to skeletter. Og det er bror og søster. De fandt ud af, at de engang havde boet på den her bondegård. Der har de boet sammen med dem, deres onkel. Du starter. Så. Jeg siger det bagefter. De fandt hovedet af et skelet. De blev fundet mange år efter, da man høstede på marken. Den er slut nu.